Gør den. Ja. Skal vi åbne til? Hvad så? Det er Rotte-TV. Det er Rotte-TV. Fuck ja. Fuck you. Team Ferrari er næsten fucking klar. Ja. Det bliver vildt. What the Sigma? Undskyld. Det hedder What the Sigma. What the Sigma? Fordi vi skal til krigsleje. I'm in traffic, my car is supersonic. Why you driving like a manic? It brings me lot of panic. Got a bad habit, I'm a speeding addict. My car is automatic, I don't want to crash it. Hey yo, digita museico. Gusti yo sabua ya con el label. Hey yo, mixta yo no sei so. Porque tu kuinka kenottaa kenun kettu ääne fucking traffic. Gourmet. Hvor mange cheeseburgers har vi fået? Allige. 12! Mere end du kan tælle til. Damn! Hvilken vej skal vi... Hvor er rottelejren? Hvor er vi på vej hen? Jeg ved det ikke. Hvis de lukker for ild her, så lukker krigslejen. What? Hold da op. Så lukker jeg her. Men vi ankommer. Vi er ankommet. Men det er... Ja, velkommen til den nye Rotte Crib. Har vildt sejt. Hej Alfa. Hej Alfa. Hej Alfa. Ja, nej, vi tænker, at det her er godt sådan ritualspot. Har ret sejt. Ja, ses. Har flere folk, som ikke kan spejle med? Nej! Gå på toiletterne også, så ikke vi skal slås om det. Ja, tak. Jeg vil hellere slås om det. Jeg lægger det her. Mobilkamera. Jeg skal have sat kontaktlinser i... Hvor kom det her? Har du ikke det endnu? Godt spørgsmål. Når det kommer til... Så ligger den lige. Eller på... Bare læg den over til siden. Jeg kan godt springe dig, Tom. Jeg bliver ikke sød ved dig. Det er helt okay. Jeg er bare på Pik. Hvad var det der, Panda? Det var mig, der hader. Det var ikke bare panda. Det er øjne og mund, Fabian. Fabian, det ligner bare, at du har en kæmpe bunder lige nu. Fordi... Damn! Det var fed rummet. Har de dumme tønne? Og nej, jeg har no bitches. Fucking bad nok. Nej, jeg ligger under ham. Rolig. Fuck er der fuck det her? Hold det omkring mig. Åh nej, jeg vil have det frem på i røven. Jeg har det der... Bjarke, der bliver optaget lige nu, opført ordentligt. Åh, shit. Nej, jeg vil have, hvis du rammer mig i røven. Bjarke, jeg vil ikke. Ja, jeg er lidt mere civiliseret rotter. Hej, det er fedt. Meget anstændigt. Meget anstændigt. Dieselbilen efter der spidsevogn! Yeah!
I don't know. Men der. Ja. Lige nu, der skyder den, hvis du står sådan her, så skyder den bagfra. Røgen kommer ud her. Ja. Nå, du skal, ja, okay. Så jeg... Hvad er forvirringen her? Jeg er ikke helt sikker. Ja, det er mig, der dum. Hvad er vi uenige om? Jeg er ikke lige med. Så er der kampstart. Ja, kampstart. Kam. Oh, red out. Du har taget, der er nogen, der har taget noget. Det er italiener ting, det her. What the fuck? What the fuck? Hey, yo, jeg har fundet en gratis kanon. En eller anden, put den her i tasken. Au! Så er I også det her. Nej. Der er også nogle bagers der. Er det buer? Der er buer med. Molly! Så tager vi skal bare. Nej! Virk nu! Ja! Nej! Dumme tingest! Dumme! Vi løber tør for gas her! Kom så. Ja. Vent, måske skulle vi lige vente. Måske vente lidt. Ja. Bare hold den klar. Kom. Kom så. Det virker ikke. Au. Nej. Haha. Oj. Nej, jeg kan hurtigt finde ud af det lige om lidt. Fordi det er nemlig dag
2, 3. Hvilken dag er det? Det er første vand. Det skete for mig i går, fordi jeg troede, det ville være en god idé at prøve dem electrolytes. Electrolytes. Jeg kunne også godt tænke mig at smage elektrolytter nu. Ja, men den der glasflaske, jeg havde, den eksploderede min punkt. Ui, hvem var det? Puff, det var sejt. Husk omkring granaterne, når I først og fremmest, man kan godt holde de her granater, mens de er tændte. Det skal man ikke være bange for, fordi det tager dem lige et øjeblik, før de rigtig begynder at generere røg. Så fra I trækker dem, til de faktisk begynder at generere røg, har vi lige en 4-5 sekunder, før de faktisk rigtig begynder at give den gas. Udover det, når I trækker splitten, så er det sådan her. Det er til siden og ikke op. Yep. Idé. Alle, der har en hvid røggranat, stiller jeg lige ud med 10 meter, når vi når derop. Så kaster I dem. Når vi så kommer op over dem med en grøn røggranat, så trækker I dem, så kaster I dem. Og det kommer til at være lidt ligesom når man skyder med, det hedder træk og så kast. Ja. Sådan at vi trækker, der bliver på en kommando, trækker vi fælles, og derefter så kaster vi. Museven. Hej museven. Ja, vi er taget ud på ballade.
vi taget på ballade? Er alle de her rotter taget på ballade? Jeg synes, det er så sjovt. Alfa selv som rotte ser så sød og artig ud. Nå, I kan bare begynde at bevæge jer, jeg indhenter jer. Det gør du ikke. Rotter, kom herover! Ej, så er det heller ikke vigtigt også. Så lang tid, jeg kan ikke tage at holde sit flag. What the fuck him? Flem! Kom nu! Og det sagde han bare i det mest mandslingsstemme, han nogensinde kunne lave. La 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 la. Tænk, der er vist nogle mennesker. Jeg var så glad for, at jeg ikke stoppede videoen. Rotte nok, dag 24! Jeg har stadig ikke fundet dunkelosten. Han er der aldrig. Skrotus! Han begynder at se meget lækker ud. Jeg ved med, at der er ret meget kød på de her kroge der. Ja. Hey Skrotus, hvor er vi? Jeg er så langt væk. Du har altid lidt bedre enhed. Der kunne vi se dem derovre. Er der nogen, der kan have lidt tand i tasken? Ja. Jeg kommer til at lave lidt... Hey, Ja. var det... Lige nok, det var Skrotus, der var god til at læse kortet, ikke? Ja, Skrotus har et kort. Vi andre har ikke. Har vi nogensinde set kortet? Nej. Nej, det har vi ikke. Og du har aldrig med flere kort. Ja. Nej, ind den vej. Hvor blev han af? Sujo, du! Så kan man stå om natten. Han forsvandt. Og skruet så syg. Han har hoknask i hovedet. Jeg har scoret mig en banner. Ja, så er man lige pludselig ikke så stor og mægtig mere, mig. Hvem er du? Jeg har Flem. Nå. Jeg har været hele tiden. Vi var... Ost? Han... A few inches later. Ja, i vandet. Det er en god idé. Åh, nej. 6.5 hours later. Venner! Jeg kunne da have fundet en ting, den ligner dynamit. Hold jer til at lille steder. Længere ind. Skjold samle. Vi tager den bagefter. Skjolde! Kom! Kan du skrue den af for mig? Lad dem slås først.
Så vi gennemskjuler os. Gennemskjuler jer. Okay. Ja. Nå. Jeg mener, ja. Jeg skal kigge. Jeg er gennem lav. Vi er på vej op ad bakken. Jeg skal kigge. Jeg skynder dig dog. Der var en skræk. Jeg prøver. Så er vi klar. Hold ned. Når man dør, kommer man herind igen. Og det er også Kislev. Hey gutter, jeg tror vi har den. Nej, vi har den. Vi har den. Ja. Sid helt stille. Kom, vi går tørt højt. Vi går videre. Og de er også med dem, satans. Nu er du fri igen. Slev. Men kære dame, hvorfor har de så store tænder? Nå, så kommer jeg derover og hjælper. Ulkamp, nej, der er et eller andet. Godt nok, det er ikke mærkeligt. Det er ikke
Nogle sidste ord, Muslimansling. Jeg er enormt stor fan af jeres pølse, jeg skal meget... Det var grimt sagt, det der. De er skræmmende og imponerende, og jeg er sikker på, at jeres højeste autoriteter er enormt stolte af jer, og I gør dem meget, meget, meget glade. Altså, det er 13. Det er 13. tror jeg er stolte af mig. Ja. Mig. Skrotum, ja! Skrotus. Sigurd, de er meget stolte af... Hvad var dit navn igen? Skrotus. Sigurd, de er meget stolte af Skrotus. Det betyder selvfølgelig måske mindre stolthed til resten af jer. Men jeg tænker, de kan sikkert finde ud af imellem. Nej. Så er jeg mere end resten. Jeg siger på, I to kan deles omkring det, men jeg tænker, lige nu har Skrotus nok absolut mest stolthed fra jeres øvre autoritet. Ja. Hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre med den? Har han nogle byller? Har jeg nogle byller? Jeg tror, jeg har et par byller bag mig. Lokkemad for andre maslinger. Du har en opgave nu. Spred pestilens i jeres lejr. Ja. Det kan jeg godt. Ellers så kommer vi op, mens du sover. Så fylder vi din mund med mad, ikke? Ja! Jeg spreder pestilens bedre end nogen af dem. Så vil jeg så have fred. Er der fred? Den der skal Er det en af deres tjenere? Det skal der sørge for. Hvad? Kan den blandt maden? Blandt maden, det kan jeg sørge for. Rejs dig op, Muslimans længst. Og skrid. Okay. Ave. Abe den hornede. Ave den hornede. Ja, ja. Altså, folk man skal være. Rolle. Du gjorde det, Skrotus. Du gjorde det. Du spillede rolle. Fuck, vi så ondt, når jeg trykker gennem terrængerne. Du skal behøve ikke gentage det for kameraet. Det er meget goofy. Vi når ikke hen til nogen, før de er på vej hjem. Det er bare lige ud den vej. Det er fair nok, der står rigtig alene med rigtig få på. Så skal vi bare gå rundt op og trappen. Hvad skete der med, at vi skulle tage kampe på vej hjem? Ja? Altdorf. Nej, det er ikke Altdorf. Min fejl. Kan vi beslutte os? Beslutningstid. Yeah. Hey! Hvad er dit navn? Ryst jeres haler af dem! Vis haler! Hvad er dit navn? Jeg tror vist nok, vi skal tage vores pikkemænd frem på den her mark. Hvor er din hale? Rotter! Præsenter rottetisser! Okay, bare mig. Bare dig. Jo. Ligeæder. Spænder! Vega! Der er ikke noget, der skal stoppe os! Hvor er det der? Ja, så mand. Stik ham ud, kom igen! Ej! Så kom! Sværdskjøl på højre! Det eneste jeg frygter er kistevitter! Og der er ikke nogen kistevitter her! Jamen, de går! Jeg orker ikke. Vent på mig!
Og det tykker jeg. Giv dem halen! Giv ham halen! Giv ham halen! Oh no! Hey, general, jeg har dem her! Ja! Jeg har dem! Au! Au! Vi er de bedste hyrdedyr. Vi fangede den bare ikke lige så hurtigt, som vi havde. Det var 20 år, det var. Vi er kede af, at I angreb os i ryggen. Vi vil rigtig gerne have I snuse med dem, så vi kunne løbe rundt og var taget. Satans. Vi fangede Frottenheimer. Frottenheimer er vores nu. Ja, vi vidste, de der krystaller, du slikkede på sidst, de var giftige. Var det ikke dem, Frottenheimer havde? Det er faktisk fantastisk, jeg føler mig helt okay. Jeg kan stemme, du har sad i munden. Altså, jeg har spredt rygter om, at Start, han vil stikke på en rotte. Jeg bliver holdt tilbage af dem, der ikke kan løbe. Jeg var lige bag dig. Det må være Julius. Ja. Vi ses ved alderet senere. Nå, jo. Nå, du har været. Okay. Du har ældregang med. Efter så vil rotterne ikke længere ikke kender hans navn. Er han fra nu af officielt? Pækhoved. Pækhoved! Der ser jeg kun som en succes.
Vil du fortsætte? Jeg kan sætte ild til. Tag en tår vand. Ja, okay. Har vi vand? Nå, det er fint. Det går nok. Jeg har vand. Jeg vil gerne have lidt vand. I min fæle rottemund, så. Hvordan gik det derude? Du skal ikke bare ned. Tak. Motorbådsengang i røven og Troels Palm. Ja, det har vi så på kamera, det der. Det kan jeg så fortælle dig, det er live, det her. Jeg troede, den lyste rødt.